Er du gået ind på den? Okay, hvem kommer jeg på hold med? Jeg fik pænt syge ting. Jamen, jeg har dirsvær. Har du drengen, vi timer? Hvor mange programmer har du åbent? Okay, jeg er død. Nu trænger jeg rent. Jeg vil bare godt spectate. Hvad for er I på? Nej, jeg kan kun watch me teammate. Jeg trænger allerede til at få taget en pause. Jo, jeg kan kun. For jeg lige skal lave et eller andet med spectre settings. Jeg så lige en, der faldt. Hey, hvad hedder du, der er på den her ø her? Jeg vil prøve lige at stå stille. Gør du det? 2 sek. Oh shit, fire. Ui. Han går rigtig. Ja, jeg døde også bare. Okay, skråstreg hoop. Eller skråstreg lobby hedder det. Skal vi ikke spille videre herinde? Jo, det vil jeg gerne. Altså, jeg vil godt bare have buen med. Og vi er i et party, så det vil sige, at vi alle sammen er sammen. Ej, jeg tror, jeg vil ikke team. Jeg dræber jer alle. Ej. Kan jeg ikke? Hvem kan jeg ikke dræbe? Dammit. Det ligner, det bliver nogle gode øer, så lad os... Fordi at ingen af jer gider at hjælpe mig, så jeg gider det ikke. Nå, let's go. Og jeg står med Batman og en, der hedder Jeffa. Og så har vi en, der hedder It's Sauker et eller andet, og så... Mark, jeg tager kisten der. Rod, ja. 5-4. Jeg tager kisten ned i min. Har I taget tingene alle sammen? Ja. Er der nogen, der har bue? Jeg har et dirsværd til dig, hvis du vil have det. Mig? Nej, Max. Hvor er du? Jeg havde sgu da ikke slået mit hack på. Kom lige og dæk mig. Siger hvem? Wow, der var lige en eller anden, der skød mig, jeg er død. Okay, jeg har øje med dig. Pas på med ham der, han går ondt. Så er jeg tilbage. Jeg faldt ned der. Okay, jeg har fået mit aura til du. Så. Hvorfor ikke? Og. Altså, optager du lige nu? Hallo, Oliver. Ja.
Lidt senere skal vi så lige snakke privat, lige 5 minutter inden du skal lukke. Ja. Jeg skal bare lige tale mig om min server. Ja, Lukas. Hvorfor må han ikke være med til det? Fordi jeg lige skal snakke med ham selv. Hvad? Nej, det er om du ved hvad. Nej, Oliver han ved godt hvad. Nå. Det er bare en meget hemmelighed, mig og Oliver har. Wow, tak. Jeg leder bare efter Oliver. Ah. Ja, det skal du nok ikke gøre. Pas på, der er nogen, der skyder efter dig. Er det her Mark? Nej. Er det her Mark? Er du ude på midten, Mark? Ja, det er han. Han har 1 liv tilbage. 2. Tager vi en insane mode igen?